Og det, som jeg bare har fundet ud af, det er, jeg vil gerne have det max. Jeg vil gerne maxe ud. Jeg gider ikke have det stille og roligt. Jeg vil have det vildt. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Jeg vil have det vildt. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Jeg vil have det vildt. Og det, som jeg bare har fundet ud af, det er, jeg vil gerne have det max. Jeg vil gerne maxe ud. Jeg gider ikke have det stille og roligt. Jeg vil have det vildt. Det er bare død lækkert, ikke? Vildt. Jeg vil have det vildt. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Jeg vil have det vildt.